hvis vi trækker herop, fordi vi skal starte med at se op på billedet heroppe. Og hvis I ser på, så er de også varmt klædt på, nonnerne og munkene, i ens dragter og sådan en kjortel her indenunder. Men vi skal selvfølgelig også tænke på, vi er jo vant til varme. Hjemme i vores huse og vores hjem, hvor vi bor, der er der jo varmt. Men det var man jo slet ikke vant. Herinde, det vi har her har vi jo, som I kan se, en altertavle. Og det er en fasealtertavle. I kan også se, at jeg har lavet det på siden her, og så har I så igen en vis. Fordi der kan vi jo virkelig se, hvordan det har rejst sig. Der er stadigvæk en lille kirke her, fordi man fandt det ud af, da man blev hospital. Så fandt man jo ud af, at man manglede egentlig det at kunne gå til en gudstjeneste. Og så indrettede man en del af sygestuen til kirkerum. Og siden har man så bygget en lille kirke til. Og for at komme ind i kirken, så skal man op ad stentrappen der, og så skal man så hen forbi nogle lejligheder. Så derfor er der ikke offentlig adgang, men der er gudstjeneste. Ildstedet har ikke været her. Man har sandsynligvis haft en anden lille bygning, og i den lille bygning har man så haft ildstedet. Der er ikke særlig højt til loftet her, og det er jo ikke fordi, at folk var små i katolsk tid, men det var sådan, at vandet ud fra Østå, eller Vestå, som løb lige her bagved, det begyndte at trænge ind i bygningen, og så har man så, eller op i gulvet, og så har man så lagt nogle sten på, godt en 10. Helt så står lige Vester Hassing der også. Den er ikke så langt ind i øvrigt. Vester Hassing. Vester Grøn, og så er det 9 får man det der. Vester Hassing. Det er rigtig spidsmål. Hvor skal sige Vester Hassing? Hvor skal jeg ikke? Det var tutu. Jeg har altså Vester Hassing. Ja, det er også Jæsmark. Vester Hassing, det er fordi jeg er stolt. Nå, jeg troede, at jeg var ked af, jeg ikke stod ved endnu. Nej. Du ved godt, du selv går ind for et kamera, ikke også? Og her har I jo billeder, hvor I kan se, hvordan det så ud tidligere, før man begyndte at... Det er jo sådan ændret sig lidt op igennem år. Men der kan I jo tydeligt... Nej, det passer ikke. Det er der, vi lige er gået ind. Det passer ikke, hvad jeg siger. Det er der, vi lige er gået ind, og her er trappen op. Okay, ja. Det er jo den der i midten. Nej, det passer. Yes. Altså, der er håndvask og... Jeg tror, der er en lille skab. Vi kan måske komme om i køkkenet. Jeg vil ikke lille lave mad. Væk med den. Ej, jeg tør ikke. Kom nu, Sille. Jeg er bare på en bidder. Sille, kom nu. Jeg lige giver mig hurtigt. Ja. Det minder om fravær i Helionsklosteret i Aalborg. Jeg tror, jeg bliver nødt til at tale lidt højere, fordi jeg ved ikke, hvad du siger. Sig det, Sille. Sig det, Sille. Det er gruppepres. Der er 28 minutter tilbage. Helionsklosteret i Aalborg. Vi har været i Helionsklosteret i Aalborg. Og er du på vej tilbage til gymnasiet? Det var mega fedt. Siger Sille. Vi har hørt om forskellige ting, blandt andet En historie om en nonne og en munk. Og de må jo ikke være sammen dengang, fordi det må de bare ikke. Og så blev de forelskede hinanden, og så kom der noget sjov ud af det. Og så blev nonnen gravid, og så fandt de jo så ud af det. Og jamen, alle de der smarte mennesker, alle de der nonner der, altså, når hun bliver gravid, så bliver hun ligesom tyk, ikke også? Ja, og så kappede de hovedet af ham,
munken, som ligesom var skyld i det, fordi det er altid mændenes skyld. Hej Mikkel. Og så blev hun muret inde. Hun fik lidt madpest, så hun kunne tænke over, hvad hun havde gjort. Ja. Og så blev hun ligesom muret inde i det der kloster der. Det er faktisk ret klamt. Nede i kælderen? Ja. Ja. Nede i kælderen? Ja. Ret klamt. Ja. Hvor der stod sådan en øltønd, fordi de drak meget dengang. Ja. Alle, både børn og unge og gamle. Vi har ikke fortalt om hendes følelse, der render og nusser drengene i nakken. Nej, men hende der damen der måede inde nede i klosteret, nede i kælderen. Hun føler sig ret tiltrukket af drenge, så derfor går hendes følelse igen, og så render hun og puster mændene i nakken dernede i kælderen. Det er faktisk ret klamt, men ja, sådan kan man også komme i kontakt med mænd på. Det er ikke det. Sådan kan man også gøre det. Det skal der også være plads til. Det er bare ikke lige min metode, men okay. Det er fint nok. Og så fik vi også at vide, at drengene fra Sabrite, også kaldet Churchill-gruppen, de har faktisk siddet derinde og lagt planer sammen med en hel masse af deres venner og sådan noget. Og så har de været i fængsel 18 gange, og så har de sluppet ud, og så den 19. gang. Og så den 19. gang, så blev de derinde. Og så kan jeg ikke huske mere. Nej, de blev nok skudt, skal du se. Happy ending. Tada! Det er mega træls. Man kan ikke kigge på sig selv, så hver gang man kigger der, så finder det bare fra skærmen eller noget. Man kan ikke nå det.